Jeg skal fortælle lidt om differentialligninger af typen y mærke lig med ky, og det kan så skrives som y mærke lig med ky, eller som f mærke af x lig med k gange f af x. Og den fuldstændige løsning til differentialligningen, den er dy divideret med dx er lig med ky, eller kan skrives som f mærke af x er lig med k gange f af x. K er så givet ved f af x lig med c gange e opløftet i kx. Hvis f er en løsning, så er det en funktion på formen f af x lig med c gange e opløftet i kx. Men hvis f allerede har formen f af x lig med c gange e opløftet i kx, ja, så må f jo være løsningen. Nu skal vi så lige se på, at vi antager så nu, at f er løsningen. Og derfor så ser den så sådan her ud, f mærke af x lig med k gange f af x. Og så skal vi så lige kigge lynhurtigt på funktionen h, og den er så defineret ved h gange x lig med f af x gange e opløftet i kx. Og så skal vi så få differentieret h, og det gør vi så ved hjælp af produktreglen, og den har jeg skrevet her, som er f af x gange g af x er lig med f mærke af x gange g af x plus g mærke af x gange f af x. Og det vil så sige, at f af x gange g af x det er lige med en differentieret gange en ikke-differentieret plus en differentieret gange en ikke-differentieret. Og det ses jo så også her i, hvordan h er angivet. H af x er lige med f af x gange e opløftet i kx. Og der kan vi så se, at når h er differentieret, så er det så h mærke af x lige med f mærke af x gange e opløftet i minus x plus f af x gange parentes minus k gange e opløftet i minus kx. Og de pile, jeg har lavet her, de grønne og de to gule, der vil de grønne vise, hvilke to, der er differentieret. Det vil så sige, at leddet heroppe er den differentierede del hernede, og f af x her, det er så den differentierede del her, som er f mærke af x. Og de to gule pile, ja, de er jo så ikke differentieret. Og så her efter det her, så benytter vi så regel nummer 2, som siger, at hvis f har formen f af x lige med c gange e opløftet i kx, som vi ser heroppe, så skulle f jo være løsningen. Og det kan vi så se hernede. Jeg skal lige zoome lidt ud. På denne her ligning, h mærke af x lige med k gange f af x gange e opløftet i kx plus f af x gange parentes minus k gange e opløftet i minus kx lig 0. Her der udskifter vi så leddet k, eller det led, der var her før, som var f mærke af x, det udskifter vi så med k gange f af x, fordi vi tidligere har set, at f mærke af x er lige med k gange f af x. Og så sættes hele ligningen lige 0, da vi så ved, at h mærke af x er lige med 0 for alle x, og så er h så en konstant, og den betegner vi så med c. Og der kan vi så se, at h af x er lige med c, og det er så det samme som f af x gange e opløftet i kx, som er lige med c, som vi også har set før. Og det er så det samme som f af x lige med c gange kx. Og det vil så sige, at f er en løsning, og kun funktioner af den der type der, den har mulighed for at være løsninger. Og nu skal jeg så vise funktioner af typen f af x lige med c gange e opløftet i kx, at de er løsninger. Og det ses her. F mærke af x lige med c gange k gange e opløftet i kx, det er det samme som k gange ce opløftet i kx, som er det samme som k gange f af x. Og den ligning ser vi jo så her. Og her der ses leddet ce opløftet i kx, som værende det samme som f af x. Ja, det er så det samme som f af x. Og derfor så kan vi så konkludere, at løsninger eller funktioner af den her omtalte type, jeg har vist, de er altså løsninger. Så alt i alt, hvad jeg har fortalt her, så er der blevet vist, at funktionerne f af x lige med c gange e opløftet i kx er løsninger, og at de faktisk er de eneste løsninger.